Formand, høje repræsent. Det står i dag pinagtigt klart, at når det gælder cyberangreb og hybride trusler, så står vi pinagtigt hjælpeløse i det europæiske fællesskab. Vi har ingen mulighed i dag for at reagere effektivt på den konstante angreb på vores demokrati, blandt andet desinformation eller cyberangreb mod centrale IT-infrastruktur. Derfor giver det mening, som det er blevet sagt af flere talere, og det deler jeg det synspunkt, at udvikle de nødvendige instrumenter, så vi kan straffe lande, så vi kan gribe ind over for lande, der forbryder sig mod os i cyberspace. Og vi bør i den forbindelse nok overveje, om det ikke skulle være muligt at vedtage sanktioner med kvalificeret flertal i rådet. Enkelte medlemslande må ikke kunne blokere for de nødvendige sanktioner, sådan som det desværre er sket i flere tilfælde. Er det noget, som den høje repræsentant vil kunne billige? Er det noget, der arbejdes med?